Før tæppet går op for den store udklædningsaften, kan du altid besøge Teaterhjørnet på Vesterbrogade 175. Her kan du gå på opdagelse i butikken og med garanti få det helt rette outfit med hjem til karneval, fastelavn, Halloween, temafest og andre farverige begivenheder. Teaterhjørnet er kort sagt for dig, der kan lide at klæde dig ud efter alle kunstens regler og fortabe dig i en fantasiverden, hvor alt er muligt for en dag. Her går skæggede cowboys og ponchoklædte mexikanere til maskebal med de fine damer, julemænd og pirater udveksler bytte i krogene, mens Elvis repeterer det høje C, og en blodig horrorscene udspiller sig for fuld dagslys. Ikke 2 dage er ens hos Teaterhjørnet. Her har du nemlig alt, hvad du skal bruge inden for kostumer og tilbehør. Du finder et stort udvalg af parykker, vipper, skæg, sjove gebisser, masker, special effects og den helt rigtige sminke til at fuldende din udklædning. Grima-sminken er velegnet både til børn og voksne. Besøg os i disse farverige og eventyrlige rammer, når du trænger til at sætte kulør på hverdagen. Du får de samme lave priser som hos dramashop.dk og et omtrent lige så imponerende udvalg. Vi glæder os til at hjælpe dig med at finde den helt rette udklædning hos Teaterhjørnet. På snarligt gensyn. Yeah.